Hvad synes du om Science Center? Jeg synes, det er rigtig, rigtig flot og nogle inspirerende rammer til at lave naturvidenskabelig undervisning. Specielt synes jeg, at det eksperimentarium, der er beregnet til naturteknik, er meget lyst og venligt, og i modsætning til, hvad jeg har set på andre skoler, hvor det tit er gemt væk i mørke lokaler. Vi har jo lavet den her udvidelse på Hjertet Skole for at sætte fokus på naturvidenskab, fordi det er så enormt vigtigt, at vi også engagerer os i det naturvidenskabelige, og det er rigtig sjovt, det er rigtig spændende. Og det kan man også opleve, hvis man har nogle rare dejlige oplevelser at gøre det i. Og jeg håber, at I bliver rigtig glade for lokalerne, og I også vil bruge dem, og I vil lære rigtig meget og have det sjovt samtidig med, at I lærer. Så kunne det jo være, at vi får en ny Einstein ud af det, hvis I nu bliver mange gode nørder, som virkelig vil give det her skab. Jeg håber, at I også vil se, at det er rigtig, rigtig sjovt, og så er det ikke I er i gang med at udforske og lege og lære med, eller om I er i gang med at skære frø op, eller om I er i gang med at finde ud af, hvordan atomerne hænger sammen. Så er det en enormt spændende verden, en naturvidenskabelig verden. Af vores Science Center, det er det, vi ser her bag ved os. Og til jer børn vil jeg lige fortælle, at indvielsen, det er blandt andet, at vores rådmand skal klippe en snor, et bånd, der hænger herover, og så er vores Science Center derefter indviet. Men inden da, så skal vi lige høre nogle hilsner, og jeg skal byde jer rigtig velkommen. Det er en meget, meget stor glæde for mig at stå her i dag og byde jer velkommen til den her indvielse af Science Center. Tænk sig, at vi sidder her. Vi har fået blå himmel. Det regnede her til formiddag, men nu er det blå himmel. Vi sidder her med en dejlig grøn have bag ved os, vores skolehave. Og bag ved mig, der lurer der en dinosaurus. Tænk sig, hvor flot det kan være. Vi har jo ligget i byggerodet her på skolen det sidste halve års tid. Og da rådmanden Janne Jegin tog det første spadestik, så næsten her, hvor jeg står og taler nu, den 2. marts, der var der ingen, der kunne forestille sig, hvor flot det her det kunne blive. Kan I huske det? Det var regnvejr, det var mudret, Janne Jegin havde gummistøvler på, og ja, det så ikke særlig godt ud. Altså ikke. Ikke der så rigtig godt ud. Og tænk sig, at resultatet så skulle blive så flot, så overvældende, så flot og funktionelt. Det var der ingen, der kunne forestille sig, og vi glæder os rigtig, rigtig meget til at tage det i brug. Byggeri kræver meget af os alle sammen, og vi har alle sammen skulle yde vores. Og det er dejligt at kunne rose eleverne, og det kan jeg også nu. Rose jer for den måde, at I virkelig har arbejdet med, mens alt det her stod på. I har vist stor samarbejdsvilje, og tak skal I have for det. Lærerne og skolepædagogerne har været meget fleksible, og håndværkerne og arkitekterne har været rigtig, rigtig dygtige til at vide, at det var en skole i funktion, altså en skole, der arbejder. Det var den, at de var inde på. Så også tak til dem. Det har været rigtig flot. Så efter den her prøvelse, så er det altså en stor glæde at tage det flotte resultat i brug. Vi er stolte, vi er glade for vores nye skole i almindelighed, men i særdeleshed for den her spændende og moderne Science Center. Det er vi i særdeleshed rigtig glade for. Vi har taget et kæmpe skridt ind i fremtidens skole, og vi glæder os til at fylde rammerne ud med en anderledes tværfaglig og eksperimenterende undervisning i de naturvidenskabelige fag. Så hjertelig velkommen til denne indvielse, og jeg har den store glæde at kunne give ordet til Mikkel Bohm, som er direktør for
Naturvidenskabsformidlingsselskabet. Og et stort tillykke til Riisingskolen med det her fantastisk flotte Science Center. Jeg tror, I får det rigtig sjovt her, og min første tanke, da jeg så det, da jeg kom ind og så den store dinosaurus og de flotte lyslokaler, det var mig. Bare det var mig, der havde haft sådan noget, dengang jeg gik i skole, og ikke bare havde haft kedelige fysiklokaler. Fordi her, der kan I virkelig få lov til at lege med naturvidenskaben på nogle helt nye måder. Jeg tror, I kommer til at få det rigtig sjovt herinde, fordi I kommer til at eksperimentere, og I kommer til at lege, og I kommer til at prøve kræfter med naturvidenskaben i alle dens afskygninger. Både indendørs, men også herude ved håndvaskene, hvor I rigtig kan komme til at svine. Men her, der kommer det frem i lyset, det er det vigtigste lokale. Det er her, I skal uddanne jer til at blive astronauter, der skal rejse til Mars, blive fysikere, der skal løse klimaproblemet, blive biologer, der skal løse sygdomsgåder osv.